hver nytårsaften, du. Lækklat på duen, den er dødsikker hver gang. Du der fremmedarbejder. Du der Istanbuler. Hør lige her. Det er dansk humor. Altså, lækklat på duen, ikke? Altså, vi har... Altså, black on board. Hold kæft, mand. Det kan blive skide fremmedarbejder. Hvad var det? Det er Peter, der har lagt en død rotte i farmors sæk. Det er godt, min dreng. Du ligner din far, min dreng. Det er godt, min dreng. Så er du ikke mere. Gå ind og hjælp farmor med rotten. Nej, Nåsen. Er du skøjter? Hansen ser en bløger og en bløger. Ja, ja. Dårlig finger, den er også dødsikker. Det gør de jo. Men helt alvorligt. Er det ikke fantastisk, at de kan lave det? Jo. Det er fuldstændig som om, man har Donny. Ja, hvor er de dygtige? Ja. Peter, hvor er pruttemaskinen? Så Vera, tal ordentligt om din far. Ja, hvad fanden er det for noget? Nå, ja, men altså... Pruttemaskinen! Wow, wow! Jeg vil ikke høre den tale i mit hjem. Hej, hej. Ikke dansk humor. Ring nu, far. Hvad er noget her en pruttemaskine? Det kan godt være, men der er ikke noget at grine. Nu sidder hele de danske folk og prutter. Ja, ja. Og ved du hvad, du? Det skider vi på. Vi har det bare dejligt. Ja. Nej, hov, der er ikke noget at grine af. Så nu, det er ikke nytårsfløjer, det er herværk. Har du været over hos naboen og fjerne havelån? Det er nemlig, at jeg går om på skorstenen derovre. Nå, det er godt, min dreng. Du ligner din far, min dreng. Nu fremmedarbejder du der, Istanbuler. Se, han har været over hos naboen. Og der har vi... Hold kæft, mand. Vi har gået på svagbørnskoloni sammen. Svakker barn i skolderne. Det er der godt hos Jørgensen, ikke? De lille træ, han plantede i efteråret. Det vil hive op med roer, der hele ski i ålsket fuld mand. Og så vil putte det over i Olsen og tænke kæft. Det er godt, min dreng. Du ligner din far, min dreng. Det er godt, min dreng. Du skal have en tiger. Tak skal du have, Frank. Alfred! Vores gummimot, jeg har holdt, der er ikke noget at grine af. Så nu, det er ikke nytårsfløjer, det er herværk. Ring omgående til politiet, så vi kan få brækket armen på den større. Nej, far, må det være, jeg skal nå at finde jer. Jeg tror, vi hvem det er. Ja, så taler vi ikke mere om det. Det er fru Andersen. Yeah. Skal vi trække en kanallert? Yeah, det er vi godt helst. Og jeg siger dem altså, jeg holder mig både her og der, for jeg kan ikke fordrage, når du siger bange ud. Ved du lidt? Ved I hvad, fru Andersen? Vi er ikke gode, hverken til at trække eller knalle. Hørte du det, eller? Ja, mor. Far, mens jeg har en cigar, har jeg til dig nu, se. Tak, skal du have, min dreng. Tak. Børn skal være betænkelige. Ha, ha, ha. Så er der wienerbrød på ryggen af mig. Hvad fanden? Det er jo en rigtig cigar. Hey, jeg lige står inde i kassen. Der er ikke noget at grine. Og noget er ikke nytårsløjer, det er herværk. Det er skægt. Etna. Etna. Ja, Alfred. Ude i køkken. Kvindens plads er i køkken. Og føde. Jo, hallo. Peter, har du købt en høn? Køb din ordentlige høn. Næst bør jeg skæmpe blanken i min morseng. Nå, din morseng. Det er godt, min dreng. Du ligner din far.
En nytårsaften uden en høm-høm ville ikke være en rigtig dansk nytårsaften. Så der kommer mor med glasserne. Høm-høm. Teaterne på, klokken er lige straks 12. Jeg skal sige farvel til det gamle år. Og ved sådan en tankegang, og man tænker, det gamle år passerer rendezvous forbi sig, så er der så mange ting, man trænger til at komme af med. Og det gælder ikke mindst dig, farmor. Jeg allerede gik i seng sidste år. Men du har været din fars søn, en god mor for drengen. Og tak for det. Og så vil jeg gerne sige tak til de mennesker, som har gjort mig livet holdeligt. Og der må jeg først sige tak til dig, Helmer. Tak. Og i den anledning vil jeg gerne sende mine varmeste hilsener til søens folk. Kan du huske, når vi traf hinanden? I bogen. Og vi havde tre rundture. To ekstra og ekstra. Bliv ved. Ekstra. Ja, og du skænkede. Og det skal og jeg er ikke, men jeg er jo ikke nok, der jeg lytter. Men det skal du have tak for. Og så vil jeg gerne sige tak til mine to drejende børn. Lille Vera, som jo har... Hold kæft! Peter, og ikke mindst lille Peter, som jo nu skal have en lille en med ham der Istanbuler. Hvor der handles, der spilles. De er skide fremlager, faktisk. Og så vil jeg gerne have lov til at sige tak til en familie, som trofast har fulgt os op igennem. Og der vil jeg gerne sige tak, fordi familien Andersens altid trofast er kommet. Selvom de ikke har været inviteret. Og så vil jeg sige, at på søndag aften, der skal vi være enige om, vi er danske. Og mit nytårsønske skal være, at vi skal ikke ind i det der fælles WC. Vi skal være danske. Vi skal bevare vores stolte danske traditioner. Og vi skal bevare vores danske særpræg. Og ikke mindst, hvor fine danske humor. Derfor, lad os huske det. Skål og tak, mor. Far, det er da fru Andersen, du kysser. Hvad? Ja, ja, det er det fandme også. Tak. Det er jo da ikke noget, Hans. Skål. Hvad fanden? Der ligger gebis i mit glas. Du kan sgu da godt tage en spøj, Anders. Nej, det kan du da. Jeg plejer, du har sku. Hvad fanden er det? Der ligger også et gebis i mit glas. Nej, der er ikke noget at grine af. Du, Peter, vi købte sgu da kun et gebis over i spøj og skæmt. Ja, det er farmors. Peter har snuppet i ens vandmand. Der er ikke noget at grine af. Sådan noget, det er ikke nytårsløjer, det er herværk. Det er fandme mig sørgeligt, at danskerne er så palatte.